Ja, så er René ved at trække en tun ind. Jeg tror, det er nummer 23, vi er fanget i dag. Et helt, helt utroligt tunfiskeri her syd på Pukkes. Små tun. Jeg filmer lige, René. Ja, ja. Det er jo. Det er helt, helt vildt det her. Om lidt så holder vi middag, så skal vi prøve at fiske efter marlin. Så sejler vi rundt om øen her, der ligger lige i baggrunden. Så får vi lige at se lige om lidt. Så vi lige se den her lille tunfisk først.